Det er Deadpool Day. Og får man så bare skinnet, eller skal man klare en challenge? What the fuck? I'm finally here. Deadpool challenges. A real stream pool party. Okay, check it out. Hej. Farvel. Så er der en ny item shop. Ej. Nej, hvor fint. Den er umiddelbart pissegrim, den der. Ej, den skal jeg ikke have. Man kan købe sådan en bundle med dem alle sammen, hvor man sparer lidt. Men jeg gider hverken have den eller den. Den er til gengæld. Den vil jeg gerne have. Den er nice. Hvad er den anden? Bær noget i en ovn. Ja, yeah, den køber vi også lige. Så ser vi lige, hvad det er for noget. Okay. Må jeg lige ændre lige bagpå. Bagefter. Hvordan får man ham så? Er han herinde nu eller hvad? Så er det her. Wait, password. Den sværeste kode i verden. Nej, der er ikke noget. Er der nogle challenges her? Nej. Nå, det må vi nok lige finde ud af, hvordan fanden det fungerer. Men de står her. Den der kan jeg ikke se nu. Find Deadpool's two pistols. Det må være en eller anden sted. Hov. Her. Er han ude? Jamen, det tror jeg, at der er nogle challenges, men så alligevel ikke. Er det den pistol? Nej, det er ikke den pistol. Jeg har ikke engang set broren her. Jeg mangler en bro. Nå for søren. Men den er... Der ligger sgu da egentlig der. Hvor? Der er en ude i main stedet. Ja, det er da ikke ved mig. Lige noget for... Det der er midterst, er det midterst, det er bunden. Ja, det er ikke noget ved mig. Det er ikke noget ved mig. Ja. Jeg er blevet skammet. Jeg prøver lige at... Luk Fortnite ned op igen. Okay, der står på Twitter. Simpelthen. At der er nogen, der ikke har fået de der challenges, så det er skidesuper. Det er jeg nok en af dem. Jamen, så leder jeg dig lige efter nummer 2. Den der emote. Har du købt den? Jeg har købt begge emotes, men den der scooter, den er fucking genial. Okay, jeg er nødt til at købe den. Men jeg kan ikke finde pistolerne. Hvorfor en anden emote er der? Det er sådan, at man oven. Jeg vil ikke lige meningen med det, men nu har jeg købt den. Oh my god. Hvor sagde du, den var en miau? Ja, miausikhed, han hedder han. Så får du det bare, jeg får det ikke. Hvad fanden er det for noget, det her? Telefonboks, så får man ham. Ja, men det er jo fedt, at jeg bliver skamet sådan der. Lad os komme ind! Ej, nu, nej, nu skal jeg have... PMC, jeg prøver lige at logge af Epic og på igen. Nu skal du skal huske at vente lidt på mig, jeg skal også være med. Oh. Jeg har selvfølgelig ikke, sikkert ikke challenge nu, for det virker selv ikke, jeg gør det her, men altså... Nej, kunne jo vente på mig, men nej. Nej, sgu da. Dårlig, dårlig holdspiller. Skal det med være bedre? Er du Deadpool nu, eller hvad? Det her er jigt. Oh my god. Nu er jeg klar nu. Ja, yeah, fuck dig. Så. Battle pass. Please. Nej, det kan jeg ikke. Get fucked. Get fucked. Oh my god. Nå, ja, okay. Så der er ikke noget Deadpool skin til mig der. Jeg får ikke endnu. Jeg har det helt ikke. Nej, du er faktisk pis. Hvad, har jeg ikke et andet sådan rødt skin, der ligner Deadpool lidt? Om har jeg et eller andet... Hvad er rødt og ligner? Rødt og sort. Jo, jeg har. Hvad hedder den? Ja. Så. Skål. Ej, lidt. Jeg lige have backblinket på os. Ja, det kunne være sjovt, hvis jeg måtte være med. Så det her, det må jeg jo ikke. Kan du ikke køre på den der? Jo.
Men det minder lidt om det her faktisk. Det er ikke så langt fra. Det er lidt discount Deadpool, vi bruger ind til Fortnite, de fikser deres, deres spil. Kæft, vi cruiser! Og kæft, det lækker! Ja, du er med at skyde mig. Jeg ved godt, jeg ikke ser så godt ud. Men jeg kan ikke gøre for det. Følger mig med mobbet. Okay, fancy bus også. Ja, ikke? Jo. Det er det, der blev tegnet på det der papir i starten. Jo. Nå. Det bliver spændende at lande ud med hele tiden. Så er katten her jo ikke mere. Den kan du dø til mere, Bimse. True. Hmm? Hvem tror jeg ikke, den er stadig? Det kan være, den er blevet rykket eller andet. Tror du både den og Deadpool er her? Er der en Deadpool? Det tror jeg, fordi der er noget med, at der kom sådan en mythic våben. Det var der, fordi filerne. Deadpools dual pistols. Så jeg tror, der er kommet... Han er der i stedet for katten. Men jeg ved det ikke. Men så vi kan få dual pistoler. Ja. Yeah. Fuck, der lander mange mennesker. Burde vi lande her? Er det sjovt? Det er helt sævert, mand. Det er som, der mangler meget i jagten allerede. Så har jeg lige en challenge til at besøge jagten. Er der også malerier af Deadpool? Er der en Deadpooler? Er Deadpool ikke ud? What the? Er der meget liv? Det er mine pistoler, dem der. What the fuck? Ja, det er minis her. For de lyder voldsomme. Meget base damage giver de. 21. Skyder to gange. Nok en. Han død. Laser en, absolut. Absolut laser. Altså, de virker ret useless, de her pistoler umiddelbart. Men Ja. Men der er der. Ja, de ser anderledes ud. Nej, den er sød. Sådan en ballon. Ja. Jeg føler mig så thick i det skin her. Der er... Så er der nogen derovre. Ja, du er normalt Deadpool. Jeg er ham Deadpool, altså, når han har været på juleferie. Jeg har altså været lidt for meget god mad. Det er en opdækker. En absolut laser. Helt ned på den. Du, Elise. Ej, et par ply måske. Han launchet. Jeg har været. Han død. Get sniped. Der er et mere af de søde airdrops. Det vil jeg gerne have. Prøv at se ham. Fucking godt. Hvad er der, når det er den der, det er sådan burrito, han har i ovnen. Ikke i ovnen, i hånden. Men den er med den der i motoren, har det i ovnen. Ja, ja. Nok en over vest. Helt over? Ja, nej her, helt dernede. Han er low. Oh fuck. Det var måske ikke lige det smarte. Han spiser fedt. Okay, det var ikke ham. Ej, det var dumt. Hvor er det lækker her. Hvad sker der? Har jeg ingen penge? Nå, jeg har høj pik. Hvad sker der? Min skud registrerer ikke. Hvad fanden sker der? Og der er håndlangere. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad der sker. Er det som... Ja, der er virkelig lækker heller til det. Jeg tror, der er så mange mennesker. Altså. Har du også dårlige frames så? Yeah. Ja. Yeah. What the fuck, det lækker her. Skal de der pistoler? Sådan det er lort. Så må du bruge dem. Kæft, de er dårlige. Han har lovet ham på siden. Han nok. Høj. Fedt, absolut laser. Jeg popper lige et medkit her. Gamer. Han har ramt 100. Han har ramt 100 igen. 1 HP. Nice. Nok. Er der C4? Nej, nej. Ja. Han er bare ind.
De rammer ingenting. Kan jeg lade være med at bygge alle andre steder, end hvor han står? De er fucking dårlige, det der. Yep, de lort, den der skal vi ikke gøre. Bare se, du bare havde ham lige på gården og skød sådan fire gange og ramte ikke et eneste skud. Jeg ramte ikke et eneste skud. Jeg havde først, så havde jeg flækket ham der. Åh, ja. Var det worth it? Nej, det var det nok ikke. Jeg har bare taget helikopteren og stået galt, eller hvad? Ah. Kan du med mig? Hvor fart helvede? Jeg kan ikke høre noget, for jeg er under vandet. Hej, Shaggy! Er du blevet skammet? Er du blevet skammet ligesom mig? Hvad nu? Jeg har ikke fået det. Jeg kan ikke få Deadpool-skinnet. Det er ikke alle, der får det. Oh, bad. Jeg har ikke fået challengene til det. Jeg kan ikke... Det skriver de på Twitter, det er ikke alle, der har fået challengen, og jeg er en af dem. Ja, så er det lige ukyttet. Ja. Jeg bliver jagtet endnu. Kom igen. Ja. Yeah. Ej, det er skam. Godt crashet. Fuck, han kravler over det. Kan bare kravles. Hey, no. Oh fuck, jeg har editet min væg, det er ikke meningen. Hey, med mig. Hello. Bimse. Bimse. Wait, what? Nu må du kaste mig på den der. What the fuck? Fuck af. Nej. Det er hugerligt. Jeg føler mig mobbet. Tak. Hvad tænker du, hvor mange match du hugger, jeg kører? Det er faktisk rigtigt. Men sådan er det jo, når man lægger det. Hvad fanden er sådan en meme der, what the fuck? Nå, jeg har med selv, så det er fint. Hej. Hvor er der så mange user, du ved den der? Ej, hvis du rammer en teammate, så tæller den da. Hvem siger? Lille griefer. Fuck. Oh my god, du er irriterende. Nej, jeg tror mit spil er ikke, at det var til at vide. Du kan godt lade være med det. Altså, du pakker også dig selv. Jamen. Oh my god, Pimse. Det er bare en griefer. Jeg har fået 500 med. Hvad har du så at skyde efter? Der er et hold her. Jo, kom på det, du kopter os. Det er over til jagten. Og de har du. De har dem der. Vent, de har både grappler og jagten. De har ikke taget keycard. De har ikke åbnet volden. Nej, det er to forskellige hold. Men de har ikke åbnet volden. Der er altså ingen, der kan tage den der. Den er gerne af. Jeg tror også, de andre gamle duelige skade, de er ikke mere end 21. Gamle skade mere, var det ikke 24? Og 48 i hovedet? Det er ufedt. Men den er jo mythic, så det må jo være bedre. Så er det ikke engang nøgen. Det er jo altså ikke en hurtig fire rate. Yeet! Betting in! Ja, det går, det gør det. Og fuck! Ja, og så gider min shotgun ikke at skyde. Du elsker at se det. Hej! Lige til at skyde ham. Og så kommer kønne bare. Smadret var hele huset med crash pad. Igen. Ja, han har 20 HP eller sådan noget. Han kommer op igen.
Ej, det var bare mig. Årh. Prøv at snære. Prøv at snære en gang. Ja, men det var det høje tal. Det var et høje tal, jo. Og så, du sagde også, du var ham. Det var ham den anden. Det var efter, hvor du skød ham. Nå. Nå, wait. Det var ikke på det. Wait, du var ikke en det var sgu en person, der havde gemt sig som en bot. What the fuck? Okay. Det er det. What the fuck? Ej, nu skriver vi lige ud om det der. En god idé. Prøv at skære en smag på min grå pistol. Hey man, grappler. Boost ind i min helikopter. Nice! Den kan godt være lige så hurtigt som den der fuld tilt mode, den her, synes jeg. Ja. Nej, altså, den er den virkelig langsom? Ja, den er virkelig langsom. Og en af jer, et HP! Han er nok. Gæs ind! Gæs ind! Er den nede ved skaren? Er det døderligt? Jeg døder for dig. Nej, fik jeg ham? Wow, okay. Ej, det er jo også træls, at det sker sådan noget. Lige til deres forlæmme, hvis et eller andet. Det er meningen, man skal redde sig selv med forlæmme, hvordan grappler den lidt. Jeg har hoppet sådan en boks ned. Åh. Han død. Hvad yes, er det? Åh, der er en vej. Hvor helvede. Crazy. Jeg skal have mig. Og så nåede jeg sådan en lovenspiller lavede mig selv. Han bliver godt. Jamen, den er hund her. Boner ham. Det er lige en boner. Rigtig godt, mate. Jeg fik ham med en par bly. Hvor fanden er katten henne? Det forstår jeg ikke. Den er ikke på jagten mere, jo. Den er på en ny base et eller andet sted, så.